om 10 år, der ser jeg mig selv som, som i en virksomhed, hvor jeg har fået et fast job, og jeg kunne godt forestille mig selv som projektleder ude i virksomheden. Jeg vil gerne have et job, hvor jeg laver noget, der er meningsfuldt for mig, og det kunne være, at jeg ser mig selv som at være god til at organisere ting, og ligesom lige gribe fat i andre og spørge, om de har overholdt de deadlines, som der nu er. Det kunne jeg godt se mig selv som noget, jeg også kommer til at arbejde med.